Det var tæt på. Nope. Fanden. Nå jo, jeg filmer jo her YouTube. Vi spiller en IPB igen. Så ja. I må også gerne skrive i kommentaren, og jeg vil faktisk gerne have lyst til at spille med nogen her. Hvis I selvfølgelig har lyst, så kan I være med i nogle af mine videoer og sådan noget. Og så kan vi også bare hygge lidt at spille. Det er jo en... Og klæberne er sort og hvid og gul. Nå, forresten, hvis I kan lide min klan. Og hvis I synes, det er nogle gode videoer, og jeg er god til at lave videoer og spille og sådan noget, så like, kommenter og sådan noget. Så jeg bliver rigtig glad. Nice. Og som I kan se, så er det faktisk en pænt professionel klan, som vi har. Jo. Lad os slå ind med den her. Nej! Nice. Nice. Nej. Nå, hvis I kigger på den første video, som jeg lavede. APB dansk 2013. Hvis I kigger på den, ikke også? Så kan I få min Skype og se. Hold det der. Hvad fanden? Er vi virkelig bare så gode, så vi... Ja, det er sgu godt. Oh my god, kan det? Nej. Kom her, jeg spiser. Kom her. Kom her. Oh. Can you handle that? Can you handle that? Yeah, I can handle it. Nå jo. Englænder må også gerne være med i klanen og sådan noget. English guys can join that me clan. Ja, så... Det er en dansk og en... Det kan være tilladt for danskere, svenskere og englænder for at være med i klanen. Og nej, man skal helst skulle tale lidt engelsk, hvis der også kommer engelsk med i klanen. Så ja. Og jeg må lige skrive, hvis der er nogle tutorials, så jeg gerne vil have, hvem man laver nogle gode biler og sådan noget, tøj og sådan noget.
Nice job, nice job. Oh my god. Just. Oh my god. Hey, D. D står for dude. Og hvis I vil have nogle gode tutorials til nogle gode options, så hvad jeg bruger til at optage med og sådan noget, så siger I det bare. Og mit Skype kommer til at lægge ned i beskrivelsen, så hvis I gerne vil, I vil nu ved nu hvad, I kan adde mig, og så kan vi lige tale om I må være med. Jeg synes egentlig, at mit blink det er nice. Og hvis I synes, at mit blink er fedt, så like det. Og I må meget gerne subscribe. Det kunne hjælpe mig rigtig meget. Fucking. Oh my god. Oh my god. Nej, lol. That's so nice. What the fuck is that? Hvad har jeg fået her? 30 kroner til McDonald's. Nå, det fandt jeg lige. Jo. Yeah. Har jeg ikke en indtægt? Jo. Indtægt stop. Helt skole. What the fuck? Kom nu, hold stille. Og hvad fanden er det, han laver? Den lover, så kører han. Åh, jeg hader det her. Nå. Hvad fanden? Så kom der. Hvad fanden? Nej, that shot. My name is Benjamin. What? Shoot, name. Yo, my name is Benjamin. Nice. Man. Oh. Godt sgu. Ikke lige så fedt, så han. Damn.
Hvad fanden? Det tror jeg stopper efter den mission. Jamen, jeg vil takke ind nu, så vi ses på YouTube. Ses næste gang. Husk, hvis du har kunne lide videoen, subscribe, like. Vi ses.